Det danske forsvar mangler mandskab, og det gælder også de danske krigsskibe. Det betyder, at fregatterne hele tiden må låne soldater fra hinandens besætninger for overhovedet at kunne sejle. Det har nogle omkostninger for besætningsmedlemmerne, for deres familier og for deres eget arbejdsliv. Så derfor så på et tidspunkt så bliver det nok, og så er det så, at de måske vælger et andet job. Og så ellers god aften og velkommen til en sen TV-avis. Rekordmange skifter den militære uniform ud med civile klæder. Alene sidste år der sagde flere end 1900 op. Og personalemanglen, den er forsvarets allerstørste problem, så lyd advarslen fra fagforeninger, fra eksperter og fra forsvaret selv. Som vi fortalte 21 søndag i går aftes, ja, så mangler hæren over en femtedel for at være fuldtallig, og i søværnet, der mangler man blandt andet folk på de fem store krigsskibe, fregatterne. Det er hernede, at mine drenge de står og smider vores granater ind i kanonen. På et af Danmarks fem store krigsskibe, fregatten Iver Huitfeldt, der kræver det ikke bare tusindvis af hestekræfter, men også mere end 100 ansatte for at få skibet til at sejle. Men det er der ikke. Jeg vil lyve, hvis jeg sagde, at vi havde alle de folk, vi skulle bruge. Så ja, vi mangler folk. Og så smider de mænd her. Og manglen på hænder kan mærkes på alle skibets dæk her i våbenrummet. Vi har meget mere travlt, end vi havde førhen. Og i maskinrummet. Vi er simpelthen bagud med kurser til betjening af det her maskineri, fordi vi er så lavt bemandet. Så mister vi de her kurser, og så kan de ikke dygtiggøre sig. Så ligger vi og kører rundt i sådan en trumrumle med, at vi mangler folk, og vi kan ikke dygtiggøre dem, der er her. Manglen på mandskab er forsvarets største problem, lyder advarslen. Og inden længe begynder forhandlingerne om et nyt forsvarsforlig. Jeg ser sådan lidt, at vores personelproblem som lidt en bombe under hele det her nye forlig. Fordi hvis det ikke lykkedes for os at finde en måde, hvorpå vi kan rekruttere og fastholde de mennesker, vi har brug for at kunne løfte de mange opgaver, som politikerne gerne vil have løst, så er det spild af penge at købe alt det her nye udstyr. Og samme melding kommer fra de tre største fagforeninger inden for forsvaret. Den allerstørste udfordring og showstopperen for alle de ønsketænkninger, som man måtte have som politiker, det er, hvis ikke man forventer den her skud, sådan at man faktisk er i stand til at rekruttere og fastholde tilstrækkelige kompetente medarbejdere, så kommer man ikke til at komme i mål med forliget. Fagforeningerne de peger blandt andet på, at soldaterne forlader forsvaret, fordi de ikke tjener nok. Det vi hører oftest, det er jo løn. Altså lønnen er ikke god nok. Jeg har jo kendskab til nogen, der også har fået at vide af deres bank, at de skal gå hjem og få huset solgt, fordi de ikke har råd til at bo i det. Altså, så er det der, hvor man bliver nødt til at finde noget andet, fordi så strækker det nok ikke det, man tjener i forsvaret. Og opråbet for fagforeningerne, det er noget, som forsvarsministeren tager alvorligt. Jeg vil gerne drøfte med dem, hvad vi kan måske gøre på en kortere bane, men når det er sagt, så skal vi også være sikre på, at vi har økonomien. Når der mangler personale på krigsskibene, så er man nødt til at låne af hinandens besætninger. Det betyder, at soldaterne skal sejle mere end planlagt. Jeg tror ikke, der er nogen i søværnet, der kan sige, at de ikke er blevet spurgt, om de vil med ud og sejle ekstra. Det kan jo sagtens være helt op til 3 måneder ekstra om året, vi ligger og sejler. Og når vi ligger og sejler 140 dage til 160 dage om året i forvejen, så bliver det rigtig, rigtig lang tid væk fra familien. Og varslet om ekstra sejlads, det får man ikke altid i god tid. Det værste for mig, det var, tror jeg, med 3 dages varsel, hvor vi skulle have stedet tre uger. Jeg har en kone og en lille søn på lige knap 2 år. Det betyder rigtig meget. Det var ikke en ret sjov scenarie at stå med der. Jeg havde en af mine drenge sidste år, som blev sendt 3 måneder afsted på et par dages varsel. Og det er altså svært at komme hjem og fortælle børn og kone, at nu smutter jeg lige i 3 måneder, jeg har pakket tasken, og vi ses. Og det er ikke en god løsning, at man så ofte beder folk om at sejle ekstra. Sådan siger chefen for de internationale missioner. Det kan selvfølgelig ikke holde i længden, fordi det har nogle omkostninger for besætningsmedlemmerne, for deres familier og for deres eget arbejdsliv. Så derfor så på et tidspunkt, så bliver det nok, og så er det så, at de måske vælger et andet job. Jeg skal lige have en opdatering. De besætningsmedlemmer, som vi møder, er glade for deres job og ønsker ikke umiddelbart at forlade forsvaret. Men der er en grænse. Hvis forholdene ikke bliver bedre, og vi skal løbe hurtigere og hurtigere og hurtigere, så er det i hvert fald med i overvejelserne. Og soldaterne er indslaget, de optræder kun med fornavn, og det er af sikkerhedshensyn.